fik børn, så havde jeg en masse forestillinger om, hvordan det skulle foregå, og det skulle være for resten af mit liv og sådan noget. Og så når de siger sådan, så skal det lige pludselig ikke være noget, jeg er en del af i al den tid, jeg har tilbage i hvert fald. Så der er den her kæmpe kløft mellem det, at jeg ved, at jeg er far, og så at jeg ikke ser min mor. Jeg hedder Christian. Jeg er 35 år gammel. Jeg har 2 børn. En på 6 og en, der snart bliver 10. Og jeg ved ikke, hvornår jeg ser dem igen. Det startede med, at deres mor og jeg gik fra hinanden, og så da jeg fik en ny kæreste, optrappes konflikten gradvist. Og det kulminerede i, at drengene er blevet overbevist om, at de ikke skal være hos mig mere. For at mindske konflikten og for at skabe de bedste sådan, rammer for samværet med børnene, har jeg forsøgt hele tiden at være positiv i den kommunikation, jeg har haft med deres mor. Af hensyn til børnene, var jeg kun flyttet en kilometer væk fra der, hvor moren boede, eller hvor vi boede sammen tidligere. Men det viser så, at når vi boede så tæt på hinanden i byen, så kunne vi nærmest ikke gå i fred, uden at dem, der sympatiserede med moren, hendes veninder og dele af hendes familie, de vendte hvide ud af øjnene og antastede os på gaden i virkeligheden. Og det var ikke kun over for os, det var også, når vi var sammen med børnene. Sådan, så når vi var ude og gå tur med drengene, så kunne drengene godt se, at når nu skete det her lige pludselig. Der var på et tidspunkt, hvor vi passerede drengenes mors moster, og så lader hun bare være med at hilse på os. Og lidt efter, lige efter vi havde passeret, så var der en af børnene, der sagde til mig, det der, det var den person, men jeg tror ikke, hun kender dig. Og så kiggede jeg ned på barnet og sagde, faktisk så kender hun mig rigtig godt, vi har kendt hinanden i 5 år, men det er rigtigt, det virkede som om, at hun ikke kunne huske mig. Og det tykkede barnet så rigtig meget på. Næste gang det skete, der skete nøjagtigt det samme, men der er en så sjov en dreng, at han siger til personen, hej, navnet, det er min far, husk at sige hej til ham. Så de har jo været 100% opmærksomme på, at der er et eller andet mærkeligt her. Og hele den konflikt, det er i, at de godt kan se, at der er simpelthen bare nogle spændinger mellem de forældre der. Den håber jeg på, at jeg beskytter dem mod både de der konfliktfyldte samtaler og den indre konflikt, der sker i børnene. Den håber jeg på, at mit savn er et nødvendigt onde over for, at de har mere ro i sig.